Velkommen til den her video, hvor mig og mine venner tager til Bali, og vi har simpelthen fået en gratis opgradering på det her first class fly. I don't know, det var i hvert fald pisse lækkert. Der var våde klude, selvfølgelig varme. Der var Kong Julian, som jeg godt kan lide. Men lad os lige tage et kig på holdet. Her har vi holdet. Vi har selvfølgelig min roomie Markus, vores fælles ven Rasmus. Og det her, det er simpelthen holdet de næste 45 dage. Men lad os lige spole tiden lidt tilbage. Så er der sgu pakke her, håndbagage, min drone, tom værelse. Abba, vi ses om 3 måneder. 2 måneder. Hej hej. Er du klar, fedt? Vi er klar. For at møde mig. Aflys. Meget mærkeligt. Mig og Markus, som bor derinde, vi efterlader Albert alene i lejligheden. Ej, der kommer selvfølgelig nogle venner ind til ham og bor. Det er det eneste, som jeg har pakket. Jeg har en drone med, Mini Pro 3, som jeg kommer til at filme noget sindssygt content med. I går har jeg flået med den én gang, så jeg håber ikke, at jeg styrter eller et eller andet med den. Jeg er altid nede og tager afsted fra Danmark, når det er lækkert vejr. Altså, det er den 5. marts i dag, solen skinner. Men i det mindste, så kan jeg altså se på vejrudsigten, at det kommer til at sne næste uge. Og der kommer det til at være 32 grader på Bali, så det er meget lækkert. Med hensyn til at være nervøs, så er jeg ikke nervøs for rejsen eller noget. Det eneste, jeg er nervøs for, det er, om jeg kan komme ind igennem security med sådan droner, om der er sådan noget specielt noget, at du skal have et certifikat, du skal have et eller andet. Den DJI-drone, den er under 250 gram, den er 249 gram, så den skal ikke FDA-registreres, og der skal ikke nogen kurser til den eller noget. Men vi skal til Katar, og Katar er lidt nøjere end land, synes jeg, med sådan nogle regler. Så jeg er lidt bange for, at de siger, du skal ikke have drone ind her, bum bum bum, du må ikke komme ind med den her. Det har jeg lidt nøjere over, men så snart vi er i Bali, så er det fedt. Og der er nogen, der har spurgt, hvor skal I være henne i Bali? Hvad har I bestilt? Bum, bum, bum. Vi har kun bestilt 2 overnatninger. Så fra på onsdag om 3 dage, der har vi ikke noget sted at bo. Så vi kommer til at booke i løbet af turen fra dag til dag. Mig og mine roomies, vi skal lige mødes sidste gang ned og få en energidrik. Og lige hygge snakke lidt den sidste time, vi er sammen. Og ellers så går turen til Katar. Og vi skulle selvfølgelig også prøve min nye drone. Du må gerne sætte musik på, det er lidt akavet uden musik i sådan nogle droneskud. Og I skal glæde jer. Sådan en her drone kan lave nogle syge videoer og nogle syge billeder på Bali. Men det finder jeg først ud af, hvis I bliver ved med at se mine videoer. Men vi kom faktisk for at sige farvel til Albert. Vi ses. Så følger Albert mig lige til lufthavnen. Søde Albert. Så er der sgu blevet sagt farvel. Vi ses om 2 måneder. Voilà. Og ja, det er rigtigt. Rasmus fik næseblod, fordi Mar han gav ham en skalle, fordi han tog hans fritter. Men vi fik noget at spise, inden vi kom op i flyet. Så er det spids ørerne, for nu kommer historien. Vi står i køen på vej til at boarde flyet, og så har Mar simpelthen matchet med hende, som skal scanne vores boarding pass. De smiler så lidt til hinanden, og hun fortæller så, at hun har 3 pladser på business class, som hun kunne give os gratis. Og der smilte Mar tilbage og sagde tusind tak, men nok om det, vi røg på business class. Fucking lækkert, og tusind tak for Tinder, tusind tak til Mar, og tusind tak til... Både hovedtelefoner, toilettask, nakkestøvle og et luksustæppe, som farmor har strikket. Mix en god guitar. Den er stærk. Hvis jeg skal swipe den her, ikke? Så kan der enten komme et tal her eller her. Hvis det kommer hernede, er det noget lort. Hvis det kommer heroppe, er det godt, så kan vi ramme 64. Jeg har fået en vegansk lasagne derovre. Så har vi fået noget stærk lasagne. Stærk lasagne. Sådan der, så døde vi sgu. Skriv lige jeres highscore nede i kommentaren her. Det her toilet var sindssygt. På det der papir rundt om, det burde være et lovkrav alle steder. Men ellers så var der et vindue, som man lige kunne lukke for, så der ikke nogen, der kiggede ind.
Og så var der altså Kong Julian serien, så den så jeg, og I kan se, at jeg er glad med min egen lille cola. Og Kong Julian, let's go. Giprops. Hvis jeg er fiskyns. Ja, Lipka. Så? Du har fået, og så har vi fået... Nå, der er to i. Ja. Så har den ordentligt sygt tandbørst. Og her, der lander flyet, det er selvfølgelig speed up. Og jeg vil sige, at det var en rigtig, rigtig god landing, 9 ud af 10. Og der 6,5 timer senere, så er vi landet i Qatar, mand. Og her skal vi være i 9,5 timer, indtil vores fly letter i morgen kl. 8.30. Og klokken, den er 11. Yes. Altså, Doha Moha Lufthavn her. VM-bold herover. Så er lige sådan bamse herover. Lidt nøjeren. Vi er faktisk lidt vildt, men vores næste fly er først om 10 timer, så der er masser af tid. Det føles som zoologisk have, når du kommer ind til det der bur, hvor der er sommerfugle og sådan noget der. Og der er bare træer midt i en lufthavn, ude i ørkenen. Vi skulle altså være i Qatar Lufthavn i 9 timer, og vi ankom kl. 11 om aftenen. Så vi skulle simpelthen finde et sted at sove, og der er sådan nogle her men's only sleeping area. Og som I kan se, så sov jeg rigtig godt. Så meget, at jeg snorkede, vågnede hele sovesalen. Og Rasmus og Mar, det kan I se, de fik ikke sovet. Og her har vi statusen på den nye flyver. Det er ikke det samme som første flyvetur. Man kan se nogle forskellige film, spil, og man kan faktisk også godt læse Koranen. Jeg gav lige forsøg, men jeg kunne ikke lige helt forstå det. Men maden, den var altså god. Umpis, der var faktisk rigtig frød. Vi fik sådan noget rice and curry, rice and chicken, I don't know. Og drengene, de fik altså sorter ud af. Så er vi lige landet, og vi skal lige igennem sådan en kæmpe lang kø. Jeg tænker, det er security, men turen, den var hård. Den var rigtig hård. Men nu er vi her, og det bliver fucking fedt. Vi skal igennem security, og så skal vi have nogle SIM-kort, fordi der er ikke noget net herude. Så er drengene de over for at finde deres kuffert. Jeg holder styr på tingene her. Og ellers så skal vi egentlig bare finde et SIM-kort, finde en taxa hjem og sove. 2,5 million. Der bliver skubbet her. Får vi lige en lufthavnsøl. Vi ankommer, og så skal vi ud i en taxa. Er det ikke rigtigt? Jo, lad os sige det. Ja. Energien er meget lav. Vi har været afsted i 30 timer, men vi ses. Har vi sgu fundet en pirattaxa til at køre os for 65 kroner i 20 minutter. Og man må ryge bilen, men det gør vi ikke, men vi må gerne. Fedt. Så er han lige sådan en der salatboks op i vinduet. Nice car. Thank you so much, man. Welcome. Thank you. Thank you. Yes, please. The master suite is here, all for the life. Huh? Skriv til vores forældre. Morgen starter altså ud med at fik sådan en her godmorgen burger på hotellet. Og efter det, så tog vi op til sådan et supermarked, købte nogle øller og lidt ind til hotellet og hygge. Og om aftenen, der tog vi altså bare en tur rundt i Qatar City. Vi var inde og se badminton, kiggede på nogle børnearbejdere der på vejen her. Så er der altså lamin på drengen herinde. Tingene, de bare ikke for evigt. Tak for det, champ. Så tog vi ned til stranden, hvor der er sådan en skatepark. Sådan en Bali svar på Venice Beach. Og så faldt vi over en hel masse helt tomme boder. Ja, det var meget, meget grimt med at gå ud for, om dagen, der er der fyldt i dem. Men ellers synes jeg faktisk, at der var plastik på stranden. Lidt skuffende faktisk. Jeg har da sådan en godmorgenburger her, som man kender den fra Roskilde Festival. Ja, der er løg i, der skal jeg spille ud. For satan, mand. Mara spiller sund med en avocado toast. Fuck, du ser klar ud, mand. I skal dybe de her briller. Prøv lige at film igennem det her. Det bliver bare grønt. Godt input, bror. Martin, sygt andre. Kom. Shut the fuck up. Er vi klar? Klokken 12, UV på 14. 33 grader. Men det var det for den her første video. Jeg ved godt, den har været lidt rodet. Der har været mange voiceovers. Vi har været i fly. Vi har haft 2 dage her i Qatar.
det er et okay sted. Kan ikke helt anbefale det. Men vi skal altså videre til Canggu nu. Og der skal være i 3 dage. Vi bestilte værelser i går. Og om 3 dage, så ved vi ikke, hvor vi skal hen. Så hvis I har en god idé, skriv det ned i kommentaren. Men ellers, så ses vi bare. Hej.